Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg skal sy herre bukser, eller faktisk herre shorts i dag. Og jeg har valgt et mønster, der hedder Simplicity. Her er en del fine herremønstre i Simplicities mønstre. Det er sådan en lidt let hør shorts, vi skal lave. Og nu siger jeg hør, og det er faktisk slet ikke rigtigt. Det her, jeg har klippet i, det er sådan en dobbelt gås i bomuld, men med hørstruktur. Og det giver det der bløde udseende, som er populært til de her herreshorts. Jeg har forberedt mønstret og klippet ud. Efter Simplicity, der klipper man direkte efter mønstret. Der er lagt sømrum til, og det er 1,5 cm søm, hvis ikke andet er anført. Jeg har lavet en lille ændring. Jeg kunne ikke lade være. Jeg synes, de her shorts skal have en gylp stikning. Der bliver ikke nogen lynlås. Men jeg synes, der ligesom skal være den der stikning ned foran, som indikerer en gylp. Og det vil sige, at jeg har lagt 4 cm til det sømrum, der er i forvejen her på forstykket. Så har jeg klippet 2 forstykker og 2 bagstykker og en linning og en enkel baglomme. Og den har jeg nu strøget fliseline på. Det er 710, jeg har strøget på heroppe i toppen af lommen. Så har jeg klippet 4 lommeposer. Og der har jeg også strøget fliseline på de 2 af dem her, hvor der skal klippes op i sidesømmen. På den måde, vi syr lommerne på. Jeg har markeret der, hvor jeg skal sy med 1,5 cm, eller nok 1,8 fordi sømrummet er 1,5, så jeg skal lige inden for sømrummet. Men det er det, vi skal starte med at sy, så lad os begynde der. Jeg starter her med at tage forstykket og en lommepose. Og i sådan noget stof her, hvor det er så svært at se, hvad der er ret og vrang, der slår jeg altid krydser på vrangsiden. Det bruger jeg bare min forsvindingspen til, så jeg ikke er i tvivl om, jeg har fat i den rigtige side her, at det er retten, der ligger opad. Og så har jeg min lommepose her med fliselinen. Og der er nogle markeringer på mønstret, som jeg har markeret her med hak, hvor vi skal have selve lommeåbningen. Og det her er en lommepose, som bliver sydt med op i linningen. Den holder lommeposen godt på plads, så den skal ligge helt op til den øverste kant. Jeg har trådet maskinen med en god Gütermann polyestertråd og en 80'er-nål. Og jeg syr bare med 2,5 mm stinglængde. Så skal jeg nu sy på de 3 sider her for at lave lommeåbningen. Og det er altså forstykket og lommeposen. Og så vender jeg lige præcis her i hjørnet. Husk at bruge jeres nål nede funktion. Og det er vigtigt at få et vinkelret hjørne, så ikke noget med et fortrydet sting frem og tilbage, så er I nødt til at skære om igen. Og ned til hjørnet her igen, og jeg stopper med nålen nede. Tag lige en enkelt sting mere, sådan her. Og så vinkelret ud. Sådan, så har jeg syet på de 3 sider her, og jeg har vendt præcist i hjørnerne. Og så skal vi have klippet hak ind i hjørnerne. Så jeg klipper simpelthen diagonal helt ud til det sidste sting. Helt ud, uden at klippe tråden over. Sådan der. Så helt ud til sidste sting. Så skal vi have lommeposen vendt. Og jeg glatter lige sømmen ud her. Og det lille
stykke, der er syet her på tværs. Så nu har vi den her, jeg ved ikke hvorfor, jeg kalder det altid for en brevsprække. Nu har vi det hak ind, og her skal vi så have syet en pyntestikning til at holde lommeåbningen. Så jeg syer den samme tur igen, nu bare her på retsiden af forstykket. Og jeg holder igen lige med nålen nede. Afhængig af, hvad type stof man syer i. Det her det er så blødt, så det kan jeg sagtens sidde og forme med fingrene. Men havde det nu været en popling eller noget, jamen, så var jeg selvfølgelig gået forbi strygejernet og presset sømmene ud. Men den her er utrolig blød og meget nem at forme med fingrene. Så har jeg kantet rundt i lommeåbningen, syet på de tre sider her. Godt, jeg skal lige se. Ja, vil du gå lige ved sød, så lige har fortsat med at sige, så laver jeg den anden med indtil. Det behøver jeg jo ikke se. Jeg ville jo sige lommeposen fast først, før jeg sagde det. Nå, det får du så lov til. Må jeg godt lide det? Så tager jeg fat her i en lommepose, og det er en af dem, jeg ikke har strøget fliseline på. Den ligger med retten opad, og så lægger jeg nu min lommeåbning ovenpå. Det er også retten, der er opad på forstykket. Og den skal jo passe til her fra oven, sådan her. Og så skal vi lige sy en tur rundt om lommeposen. Så jeg åbner lige op her. Samler lige lommeposen, så jeg har styr på, jeg holder min sidesøm lige her. Så den ligger fint og flugter herude i sidesømmen, og så skal vi lige sy rundt om lommeposen. Og i og med, det er sådan noget løs vævet stof, så vælger jeg altså at gøre det først her på symaskinen og bagefter på overlocker, eller hvis I har tristing zigzag. Men jeg vil ikke nøjes med kun at overlokke sådan en søm her, fordi det er meget løs vævet stoffet. Så jeg kører lige rundt, så lommeposen hænger sammen, og så får det en tur med overlokkeren bagefter. Så har jeg overlokket lommen, og I kan se, at jeg har stadigvæk godt bid med stikningen her indvendig, og så overlokken. Og det er jo fordi, der er 1,5 cm sømmerum, der er lagt til, at der er god plads til begge dele her. Og det giver en god sikkerhed i sømmene, når det er sådan noget løs vævet stof. Så vil jeg lige hæfte åbningerne her. Så når jeg skal sy min sidesøm, jeg har styr på, at lommen bliver, hvor den skal være. Så det er bare lige at sy her yderligt i sidesømmen, lommeposen fast. Og det gør jeg også heroppe i toppen. Forstyk og to lommedele, og her syr jeg lige hen langs metaljen og herned, for at ligesom have styr på alle de dele samlet her. De skal følges ad fremover. Sådan der. Så det var en sidelomme, og så laver jeg en lomme mere med en til den anden side. Og da jeg var forbi overlokkeren, så tog jeg lige og kantlokket rundt om baglommen, simpelthen bare rundt hele vejen, og jeg har fliselinen heroppe i toppen. Og så bukker jeg den ned for lige at lave den der lidt bredere kant. Jeg har en markering her med et hak efter mønstret. Bukker jeg den på rundt her ret mod ret. Og husk 1,5 cm søm. Så vi syr lige det lille stykke her øverst i lommen i begge sider. Og det samme her i den anden side af lommen. Og hvis du er i tvivl om det der, hvad er 1,5 cm, så prøv at kigge på din stingplade. Der har du jo markeringerne her. Og 1,5, vi har 1 og 2 her, så lige midt imellem det er 1,5 cm.
Så klipper jeg lige de øverste snipper af her i hjørnerne, så ikke de sidder og fylder. Sådan. Og så lige pincetgrebet her, tommeltotten ind i hjørnet. Flækker jeg lige sømmerummet ud. Og så vender rundt. Og hvis man lige skal have hjørnerne helt glattet ud her, så har jeg lige min kantudstopper. Så kan jeg lige trykke hjørnet helt ud, så jeg får en fin spids. Sådan der, det giver lige det sidste. Så skal vi have en syning her tværs henover til at holde ombukket nede. Og der kører jeg simpelthen her på vrangesiden, så jeg får kørt helt yderst i kanten. Og flisselinen giver mig jo en god stabilitet. Og så har vi den første stikning her, og jeg synes også, der skal være en stikning øverst i lommekanten. Og alt det her med stikninger, og om de skal være smalle eller brede, det er jo designerens eget valg, hvordan de skal placeres. Sådan her. Så er den god og stabil i den øverste kant. Og så skal vi have lommen placeret på bagstykket. For lige at markere min ombuk, så bruger jeg lige min sømrulle. Selvom det er noget blødt stof det her, så kan jeg godt lige få lavet de her kanter, jeg skal bukke efter. Og jeg bukker altid den nederste kant først, og så siderne bagefter. Sådan her. Men sømmerullen giver altså lige det knæk i stoffet, som gør, at vi nu har en fin lomme her at se på. Så skal jeg, for at få den placeret og have styr på den, så bruger jeg det her Wonder Tape. Wonder Tapen bruger jeg til at klæbe min lomme fast, så jeg har styr på den, når jeg syr den på. Og der trykker jeg simpelthen tapen på her. Jeg syr den på lige et, eller trykker den på sådan lige et par millimeter fra kanten. Sådan her hen efter. Og så er der jo papir på siden af, eller på toppen af Wondertapen. Og når jeg så trækker det af, så kan jeg simpelthen tape lommen fast. Så nu sidder det her rundt i kanten. Ikke på den øverste side, som vi har syet, men hele vejen rundt i kanten af lommen. Og så deler jeg det lige her. Og så trækker jeg papiret af. Og Wondertape er et materiale, som er vandopløseligt. Det vil sige, at når buksen bliver vasket første gang, så forsvinder materialet.
Så det er ikke noget, der kommer til at stive arbejdet efterfølgende. Så har jeg mit bagstykke her. Og jeg har markeret ud fra mønstret, hvor lommen skal sidde. De vigtigste mærker, det er de her to for placeringen. Så ligger jeg lige mønsterdelen for lommen, har jeg lagt på, bare lige for nogle hejlemærker. Så nogenlunde, hvor de nederste hjørner, de skal være. Og så trykker jeg lommen på her. Og det er retsiden, vi har opad på bagstykket, og retsiden, vi har opad på lommen. Ud fra markeringen. Og jeg kan sådan lige fornemme, at jeg får lommen sat på, så den flugter kanten her. Sådan her. Lige et godt tryk, så tapen får fast fat. Det betyder, at nu sidder lommen i bund og grund fast. Så jeg har nemt ved at styre den, når jeg nu skal sy rundt i kanten af lommen. Og fordi jeg skal sy i det her klister, som det her Wonder Tape jo er, så skifter jeg lige min nål ud med en super universal. Det er den her helt sorte nål, som har en belægning, der glider ned igennem det her klister. Ellers så kan man godt komme ud for, at man taber sten, når man syr igennem tapen. Og så er jeg klar til at sy min kantstikning hele vejen rundt om lommen. Og det foregår ret let, fordi min lomme faktisk allerede sidder fast. Og igen her, husk at bruge jeres nål nede funktion, når I holder hernede i hjørnet. Sådan der. Så jeg har den at dreje om. Og her kan I se, hvorfor jeg valgte at bukke den op for neden først. Den bliver bukket op for neden først og ind fra siden bagefter. Og det giver altså et pænt hjørne, når man kigger lommen oppefra, så ser man ikke det her sømmerum, der sidder og peger op her. Det ligger den vej ind i bunden af lommen. Og det betyder altså en stor forskel på måden, man kigger på lommen udefra. Og så kommer vi her op mod afslutningen. Og et godt hæft her. Så sidder lommen fast. Og det er selvfølgelig, hvis jeg synes, den skal have en dobbeltstikning. Det kunne den faktisk godt fortjene. Så tager jeg en tur mere rundt for at lave en pyntestikning. Så er alle lommer syet, og nu skal vi sy vores sidesøm. Så jeg lægger bagstykket her oven på forstykket, og så skal jeg sy med de her 1,5 cm sømmerum, så jeg lige præcis kommer forbi lommen her, men uden at få fat i lommeåbningen. Og jeg kan mærke her med mine fingre, hvor lommeåbningen den sidder. Og man kan lige holde med nålen ned, og så gå ind og lige trække den lidt til siden, så vi er sikre på, at vi ikke lige kommer til at sy lommen sammen. Og her kommer jeg ned, hvor bunden af lommeåbningen er. Og så syr vi ned til bunden her. Så har vi sidesømmen her, hvor vi kan se lommeåbningen lige titter frem. Vi har fat, men vi kan stadigvæk få hånden ned i lommen. Så skal sømmen overlokkes. Og på samme måde syr jeg nu inderbensøm herover
Først på symaskinen, og så med overlocker og på begge ben. Så fik jeg syet inderbensøm med overlock, ydersidesøm med overlock. Mens jeg var ved overlockeren, så overlockede jeg lige rundt, kantlokket rundt i benene forneden, og rundt i skridtsømmen, bagstykket her op forbi mit ekstra lille tillæg til gylpen og op. Så nu skal vi have syet skridtsømmen sammen, og her ligger der en del med vrangen ud, og så vender jeg lige retten ud på den anden del, og putter dem ind i hinanden. Og så skal vi sy hele vejen rundt i skridtsømmen. Jeg syer ned langs med gylplukningen, vender her i hjørnet og kører rundt. Og her vælger jeg en træstings lige ud, fordi den søm her på, især hvor vi kommer om på bagstykket, er faktisk ret elastisk. Jeg tror mange kender den der fornemmelse af, at bagsømmen den er sprunget, hvis man har syet med en almindelig lige søm. Så vælger jeg en træstings lige ud. Og den kører med de her ryg frem og tilbage, og det giver altså en elastisk søm. Stadigvæk bare i en ligeud søm. Kører jeg simpelthen hele turen rundt i skridtbuen her. Så fik jeg syet sømmen sammen med den her træstings ligeud, og det giver altså for det første en stærk søm, og også en super elastisk søm her, hvor skridtet det runder. Så har jeg lige foldt gyldbelægningen til side her. Den ligger over til siden. Og så tegnet op, hvor jeg skal have min gylpstikning. Og det er jo en snydegylp, der er hverken knapper eller lynlås. Det er simpelthen for at få markeringen med syningen her, og indikere, at der er en gylp. Der skal jo elastik i, og bukserne kan sagtens komme på, uden at der er en åben slis. Men jeg kan godt lide at tegne den op, for det er utrolig svært at ramme denne her bue. Den skal bare sidde rigtigt, for at det ligner en gylpbue. Så den er tegnet op med min Frixoni-pind, så det forsvinder selvfølgelig igen. Jeg starter lige vinkelret ud på min skridtsøm. Og så følger jeg lige buen rundt her. Sådan der. Og jeg tror, jeg har lyst til at få en dobbeltstikning på, men den kører jeg så bare inden for min stikning her. Så lægger jeg bukserne op. Der er lige godt 3 cm lagt til i sømmerum, og der er sådan en fason, der ligesom går lidt ud af i mønstret, og den skal man selvfølgelig bevare. Det er jo for, at ombukket har den samme omkreds, når det nu bliver bukket op. Så en tur rundt i den øverste kant af sømmerummet, så er buksen lagt op. Så er bukserne lagt op, der er syet snydegyld, og der er lommer i siden og på bagstykket. Nu skal vi have lavet linningen, som der skal snor i. Og de der snoråbninger, de skal komme ud. Og der kan man enten lave knaphuller til at få snorene ud, eller man kan bruge de her ready to go snørehuller, som bliver syet rundt og klippet et lille hul bagefter. Og det er den løsning, vi bruger i dag. Jeg har lige forberedt området, hvor de skal sidde, fordi det igen er noget meget blødt stof, så det er godt, der lige er noget fliseline under, hvor de bliver syet på. Og jeg har en udførlig video om, hvordan du syer ready to go snørehullerne på. Se den, så du lige får alle fif med til at få dem her placeret og syet på. Så har jeg syet de her ready to go snørehuller på, og nu skal jeg lige have forberedt snoren. Der er kun en snor rundt i taljen, men jeg synes, det er rart at fornemme, at snoren er lidt elastisk. Så jeg har delt snoren midt bag, og der syr jeg lige sådan en 1 cm kraftig elastik på, så man ligesom, når man trækker i snoren, har noget elasticitet. Så jeg lægger snorenden ind over elastikken, og så kører jeg med en træstings zigzag.
Den får godt fat hen over snoren. Og sådan syrer jeg begge sider på. Tristing zigzaggen har fat hele vejen hen over snoren, så den sidder godt fast. Så skal linningen syes sammen midt bag. Og jeg har jo 1,5 cm sømmerum. Og jeg presser lige sømmen fra hinanden. Fordi så syr jeg lige elastikken fast heromme midt bag. Jeg skal lige have styr på, hvor hullerne er. De er i denne her side. Så hæfter jeg lige elastikken fast. Skal vi lige se, jeg har et sømmerum her. Simpelthen for at snoren ikke kan trækkes ud af bukserne, det tror jeg også, I har oplevet mange gange, at den der snor bliver revet ud. Og hvis den bare lige får denne her lille søm i elastikken midt bag, så render den ingen steder. Så skal jeg nu sy linningen sammen. Og det gør jeg lige nu for at holde snoren inde. Så skal jeg lave en løbegang. Så jeg lukker lige linningen sammen hele vejen rundt her i den yderste kant. Bare lige for at holde delene samlet. Og jeg ligesom har den ensartet bredde hele vejen rundt. Nu kommer jeg herom til hullerne. Og så er det vigtigt, at jeg får snoren puttet ud igennem her. Så vi har styr på enderne her. Og så skal jeg sy selve løbegangen, som snoren skal rende i. Og her vælger jeg simpelthen at flugte kanterne på mine ready-to-go snørehuller. Så den øverste del af løbegangen, den laver jeg ud fra den stikning, jeg har her. Så jeg starter her lige efter ready-to-go snørehullet med løbegangen. Og så kører jeg nu hele vejen rundt her, og jeg bruger egentlig den pejling, jeg har her med, er cirka 0,75 ud til kanten. Og det bliver mit styr hele vejen rundt i linningen for løbegangens øverste kant. Og så kommer jeg her hen imod snørehullet, og så hæfter vi lige det øverste af løbegangen. Og så skal jeg en tur rundt for neden i løbegangen, og der bruger jeg igen pejlemærkerne fra snørehullerne her. Sådan der. Så blev der syet løbegang. Og igen, alt det her småtteri, det raster orden, inden det hele kommer over på buksen. Så jeg syer lige de her smarte snorstopper på, inden jeg skal sy linningen på buksen. Så skal vi have linningen syet fast på bukserne. Og det er simpelthen at lægge den ret mod ret. Og vi har vores midt for. Og vi har vores midt bag søm, der skal passe. Og så syr vi hele vejen rundt i den øverste kant. Først på symaskinen, og derefter på overlockeren. Så jeg har nu bagstykket her. Og så den dobbelte linning. Og de ligger kant mod kant. Og så 1,5 cm søm. Så kom linningen på. Og med snoren i og løbegang. Og effekten af, at når vi nu trækker i snoren, jamen så er der elasticitet i, fordi vi lige har den lille stump elastik heromme midt bag. Så et par rigtig lækre, bløde shorts her i et dejligt materiale. Så jeg håber, du har fået nogle gode fif undervejs, om det er herreshorts, dameshorts, korte eller lange bukser. Fifene kan bruges til det hele. Rigtig god fornøjelse.